encore en tant que système d'organisation. Igen som organisationsprincip eller system. Et si je me suis bien fait comprendre, système d'interprétation, système d'organisation. Og hvis jeg er blevet lykkes mig at gøre mig forklaret, så er det altså et fortolkningssystem og et organiseringssystem. Le troisième mot-clé, det tredje nøgleord, c'est là encore une spécificité et une exception moderne. Det er igen en specificitet og en moderne undtagelse. Je ne vais pas toujours dire qu'il n'a pas toujours existé, qu'il n'existera pas toujours. Jeg vil ikke hele tiden sige, at der ikke altid har eksisteret, der ikke altid vil eksistere. Mais c'est l'utilitarisme. Men det er så utilitarisme. On peut dire très simplement, man kan sige på en meget enkel måde, là encore dans le rapport à soi, der igen i forholdet til sig, le rapport à la nature, forholdet til naturen, le rapport à la vie sociale, forholdet til det sociale liv, ne vaut que ce qui sert à quelque chose. Har kun værdi, hvis det tjener et eller andet formål. Et on voit bien comment, encore jusqu'à la Renaissance, der skal man igen se, at indtil renæssancen, l'idée de dépense, l'idée de somptuarité, ideen om ødselhed, ideen om udgift, était un élément structurel de la vie sociale. Indtil renæssancen var det et strukturelt element i det sociale liv. Là, tout au long de ce qui est le grand siècle moderne, c'est-à-dire le 19e siècle, der i løbet af det, som er det store moderne århundrede, det vil sige det 19. århundrede, c'est uniquement l'utilité qui va prévaloir. Så er det kun nytten eller utiliteten, der vil have forrang. Et d'ailleurs, c'est sur cette perspective qui est là encore weberienne, og det er igen i dette perspektiv, som så igen er et Webers perspektiv, une pensée philosophique comme celle de Heidegger, at en filosofisk tænkning, som for eksempel Heidegger, va parler d'ustensilarité. Hvad taler om ustensilaritet, altså redskaber, huskeråd. Le mot, enfin ainsi que l'on a traduit en français, ce mot ustensile. Men dette ord, i hvert fald som man har oversat til fransk, nemlig ustensile. C'est vraiment comme des ustensiles de cuisine. Ja, det er virkelig lidt som vi også kan oversætte det til på dansk, nemlig altså huskeråd eller ligefrem køkkenredskaber. C'est-à-dire ce que je peux manipuler, manœuvrer. Det er lige præcis det, jeg kan manipulere og flytte rundt på. Restons sur cette idée essentielle. Lad os holde fast i denne essentielle idé. Manipuler, manœuvrer. At manipulere og bevæge. C'est-à-dire ce que j'ai à la main. Det vil sige det, jeg har i hånden. Ce que je peux changer de place. Det, som hvis plads jeg kan ændre. Ce que je peux dominer. Det, som jeg kan dominere på en eller anden måde. Et la racine essentielle de cette utilitarisme, og de essentielle rødder til denne utilitarisme, c'est la grande idée cartésienne. Det er Descartes' store idé. L'homme, maître et possesseur de la nature. Hvor mennesket er herre og besidder af naturen. Que ce soit notre nature individuelle, det er vores individuelle natur, que ce soit la nature environnante, eller det er den omgivende natur, que ce soit la nature sociale, eller det er den sociale natur. Cette grande idée de maîtrise, de domination. Denne store idé om at beherske, om at dominere. Un sujet rationnel, et rationnelt subjekt, qui va dominer un objet inerte. Som vil dominere et objekt uden liv. Et là encore, les étymologies sont instructives. Og der igen på dette område er etymologierne instruktive. Objectum, objet, c'est ce qui est là jeté devant moi, que je peux manipuler à loisir. Objektum, objekt, det er det, der er foran mig, det som jeg lige præcis kan manipulere. Et on voit comment toute l'épistémée moderne, og man kan se, hvordan hele det moderne epistem va reposer sur cette domination. Hviler på denne domination af verden. Je dis bien, domination du monde social, domination du monde naturel. Og her siger jeg lige præcis, altså dominering af den sociale verden og af den naturlige verden. Et le grand idéal de cette idée de domination, de maîtrise, og det store ideal om denne domination og beherskelse, c'est que rien ne va échapper. Det er, at der lige præcis er intet, der vil undslippe. À l'ordre. Intet, der vil undslippe orden. Et à bien des égards, og på mange måder, on peut se demander, kan man spørge sig om, j'y reviendrai tout à l'heure, og jeg vender tilbage til det om si ce n'est pas cette logique de la domination.
Om det ikke er denne dominationslogik, qui va aboutir à la dévastation du monde der lige præcis vil føre til ødelæggelsen af verden, et aussi à la dévastation des esprits. og til ødelæggelsen af bevidstheden eller det åndelige. Mais on voit bien comment se constitue à l'origine, généalogiquement, cet utilitarisme. Men man kan meget tydeligt se, hvorledes i oprindelsen denne utilitarisme konstitueres. Quatrième mot-clé, Det fjerde nøgleord cette construction un peu en Lego systématique, i denne på sin vis lidt Lego-agtige konstruktion, Lego-systematik, c'est le problème de la temporalité. det er spørgsmålet om temporaliteten. Moi, je dis souvent à mes chercheurs, Jeg siger også til mine forskere, on peut bien comprendre un ensemble social quel qu'il soit, man kan sagtens forstå ligegyldigt hvilket social enhed, du microgroupe à la civilisation, altså fra en mikrogruppe til en hel civilisation, si on repère sur quel élément de la triade temporelle ce groupe va mettre l'accent. hvis man får fat i, hvilket element i den temporære triade, som denne gruppe lægger vægt på, Passé, présent, futur. og det vil sige altså fortid, nutid eller fremtid, Et on a des grands ensembles civilisationnels og man har store civilisationsenheder, pour lesquels ce qui a été important, c'est le passé. for hvilket af det, der har haft størst betydning, har været fortiden, Ce qu'on appelle les sociétés traditionnelles. det som man kalder de traditionelle samfund. Là encore, dans le sens étymologique du terme, Det er igen i den etymologiske betydning af ordet. en latin tra dar, et ce qui a été donné, je le transporte. Det, der er blevet givet, det fører jeg videre, eller transporterer jeg videre. Et toutes les manières de penser, toutes les manières d'agir vont être déterminées par ce qui a été dit, par ce qui a été fait. Og alle måder at tænke på og agere på bliver determineret af, hvad der er tidligere blevet sagt, og hvad der tidligere er blevet gjort. Encore au Moyen-Âge, était traditionnel. Stadigvæk var middelalderen traditionel. Le nombre de sociétés rurales sont restées dans cet ordre traditionnel. Mange landlige samfund er forblevet i denne traditionelle orden. Il est d'autres grands ensembles civilisationnels Der er andre store civilisationer, pour lesquels l'élément temporel va être le présent. for hvilke at det er nutiden, der er det primære temporale element. Ce qui a constitué la temporalité moderne, Det, der har konstitueret den moderne temporalitet, c'est le futur. det er fremtiden. Et je rappelle encore, dans l'histoire des idées, Og jeg mener om, at idéhistorien, que c'est au XIXe siècle at det er det 19. århundrede, que s'élabore d'une manière philosophique ce qui va devenir la philosophie de l'histoire. at man får den gren af filosofien, som bliver til historiefilosofien. De l'histoire avec un grand H. Det vil sige altså historie med et stort H. L'humanité partie d'un point A de barbarie va arriver à un point B de civilisation absolue. Hvor menneskeheden, der er startet ved punkt A i barbari, vil nå frem til punkt B, som er civilisationen. Et c'est ce mythe, le mythe du progrès, Og det er denne myte om fremskridtet, la marche royale du progrès, fremskridtets kongelige gang, qui fait que ce terme de progrès ou de progressisme, som gør denne term om fremskridt, eller fremskridtsideen, je dirais, est notre opinion commune, af vores fælles opinion, notre idéologie, af vores ideologi, le climat dans lequel on baigne. som er det klima, som vi bader os i. Personne ici n'oserait dire qu'il n'est pas un homme ou une femme du progrès. Der er formodentlig ikke nogen her, der ærligt tør sige, at de ikke går ind for fremskridtet. Et je dirais que ce progressisme natif, en quelque sorte, Og denne næsten medfødte progressisme,